Hej alle sammen og velkommen til den her video. Så i dag der vil jeg lave en pynt op med mig, og jeg kommer egentlig bare til at pynte op på mit værelse. Sådan, ja. Så skal vi ikke bare komme i gang. Også til at dreje det lidt, så det er pænt, så der kan sådan helt spult op. Og så kan jeg bare sætte ild til det. Så skal vi egentlig bare sætte det. Mange tak for at I blev med. Jeg håber, I får lidt inspiration til jeres eget værelse, eller jeres hus, eller hvad det nu er, I skal pynte op. Og hvor ikke. Ja, det var egentlig bare alt det, jeg havde. Og I må endelig give det her et like, hvis I synes, videoen er god. Og så må I også meget gerne subscribe eller abonnere, eller hvad det I kalder den. Så ja, tak fordi I så med, og vi ses bare i min næste video.